et sømands hjerte vanker, når Kronborg dukker frem, og Helsingør vinker velkommen hjem. Hans længsler, hans tanker, på fjern og fremmed strand, de ligger lyslevende inde på land. Hans stolte hjerte, det slår i hans bryst, ba, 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 ba. Når han og skuden står ned langs den hjemlige kyst. Og når han står på kajen med pigen i sin favn, så ved han, så er han i havn. Var der noget i øjet? Hans sømands hjerte banker, for hun bor selvfølgelig i Helsingør, og derfor står han og kigger i kikkerten. Måske kan han få øje på pigen ind i land. Hun står måske ude på molen og vinker med sine gule flætninger på. Hun har to dejlige øjne, så blå. Pas på, der ikke springer noget i dig. Og han har ikke set hende i 2 år, så det er helt af helvede til. Men om lidt, når han står med Anne-Marie i sin favn, så ved Knud Carlsen, så er han i havn. Så er du måske færdig. Nej. Åh, Carlsen. Vil de sørge for flagget? Ja, vel, kaptajn. Olsen. Den ordner jeg.